Regeringen lægger op til, at der skal spares 7 millioner, altså alt det tilskud, døvefilm i dag får til at producere til Danmarks Radio, skal simpelthen skæres. Det vil betyde, at døvefilm ikke kan løbe rundt længere. Hvad tænker du om sådan en prioritering? Nej, men altså, det er jo sådan nogle steder, hvor vi synes, prioriteringerne er mærkelige. Altså, hvordan man kan sidde og foreslå skattelettelser til dem, der tjener mest i landet, og så nogle af de steder, hvor man faktisk har brug for, for at alle kan være med, og alle kan deltage i vores demokrati, at der kommer en lille håndtrækning fra det offentlige, så skærer man så det væk. Så der tror jeg, man vil vide, at Dansk Folkeparti synes, det er en mærkelig prioritering. Så I kommer til at kæmpe imod den besparelse på 7 millioner? Ja, og der og andre steder er der i vores velfærdssamfund nogle udfordringer, og man vil kende Dansk Folkeparti dårligt, hvis man ikke ved, at de befolkningsgrupper, der har svært ved selv at komme igennem og deltage i vores demokrati, at der vil vi selvfølgelig se på deres vilkår, og når der er noget i finansloven, der rykker ved det, så vil vi selvfølgelig gerne tage det op ved forhandlingsbordet. Hvilke forandringer tænker du, der sker i din hverdag, når du får et barn? Jo. Altså, jeg kan mærke, det er forandret, fordi nu handler det om det tredje barn. Så selvom det er barn nummer tre, så kræver hun opmærksomhed. Jeg føler, at det, jeg har opnået at blive buschauffør, det betyder meget. Der er mange ting, der kan fortælles om det, men det er svært at forklare. Det er en fantastisk følelse. Jeg er utrolig glad for det. Min selvtillid er vokset, og det betyder simpelthen så meget. Åh, smart. Prøv lige at forestille dig, hvis du havde sådan en derhjemme. Så har man tabt et eller andet på gulvet, og så kunne man lige hejse op med den der.